Det skal være let at vaske op, når man arbejder i fødevareindustrien. Og man skal være helt sikker på, at resultatet lever op til de strenge krav for hygiejnen. Det er filosofien bag de industriopvaskemaskiner, som Jeres i Ringe står bag. Den fynske familievirksomhed startede i begyndelsen af 1960'erne og har i dag ca. 60 ansatte. De udvikler og producerer udstyr, som bliver solgt i hele verden. Men trods udsynet til verden, tager virksomheden et stort socialt og lokalt ansvar. Jeres samarbejder for eksempel med folkeskoler, erhvervsskoler og Syddansk Universitet og har et væld af lærlinge og studerende tilknyttet. Det sikrer både uddannelse for ungdommen og et solidt rekrutteringsgrundlag for virksomheden. Jeres engagerer sig også i forskellige faglige netværk og foreninger. Og det smitter af på stemningen på fabrikken. Eksempelvis udgør lærlinge på Jeres hele bestyrelsen i ungdomsafdelingen af Metal Sydfyn. De seneste år har Jeres gennemgået et generationsskifte. Nu sidder Evita Rosdahl som ejer i stedet for sin far. Og det er lykkedes hende at videreføre ånden fra tidligere, hvilket blandt andet ses i, at mange medarbejdere har været ansat i rigtig mange år. Samtidig er virksomheden moderniseret og fremtidssikret. Bestyrelsen i Faaborg Midtfyn Erhvervsråd ser Jeres som et aktiv for lokalområdet og et forbillede for andre virksomheder. Derfor er Jeres AS udvalgt som årets virksomhed 2018.